Så lukker du røven, Spyro, for helvede. Nej, du har ikke købt Spyro. Er det lort, eller hvad? Er det alle sammen? Jeg troede kraftedeme kun, det var det første. Hvad fanden, mand? Nå, men jeg satte mig for, at jeg slutter først stream, når vi har gennemført alle spillene. For helvede. Hvad skete der lige? Mand, det er langt til Simon, der spillede det her, var. For at være helt ærlig, så jeg aldrig rigtig spillet det sådan super meget. Jeg havde en kammerat, der havde det. Og jeg måtte aldrig spille. Jeg måtte kun kigge på. Det er lidt stort for mig, det her. Jeg endelig får lov til at spille det. Hvad fanden? Kan du komme her, din lille lort? Frikrøv. Kan du komme her? Kan du ligge ned? Hvad fanden? Så stop dog med at løbe, dit fede dyr. Hvor fanden skal du hen? Kan du komme her? Din lille lure. Hvad er det lige helt præcis, jeg skal her? Altså, hvad? Er der nogen, der lige kan forklare, hvad jeg skal? Kan ham her ikke flyve eller sådan noget? Ah, okay, det kunne jeg. nej. Ej, det var godt nok et svært puslespil. Har jeg redt Thomas nu? Thomas! Tryk på hop to gange for at svæve. Vær ikke bange. Bange? Okay. For hvad? Styr det ned fra toppen af et bjerg. Nå, det. Fuck, hvor det mærkeligt. Nå, det. Hop to gange. Må du kræft ikke med her? Læg dig lige, mand, når jeg siger det. Fuck, det er stenerne, det spil herinde. Hold kæft, mand, jeg er syg til det spil her. Gemmer der ting i det her spil her? Er der ikke nogen easter eggs i det? Og det her, vi skal passe på, at vi ikke falder ned i døden. En pin eller sådan noget, så skal han stå der brok. Fuck. Okay, man skal bare lade med at løbe. Jamen altså. Hvad giver du mig noget for det, eller hvad? Hvad fanden? Fucking nar, mand. Jeg stod sgu lige redde din røv, mand. Spyro, har du set en mand i blot her i området? Åh, det kunne være, jeg skulle høre, hvad de sagde. En mand i blot. Men det er ikke ham, der er deroppe. Ja, men hvordan fanden i helvede? Skal jeg så flyve herfra derover, eller hvad? Åh, for helvede, mand. For helvede, mand. Så går jeg lige hovedet ind i den der. Hvad så tonser han bare væk? Ikke kunne løbe længere. Hvad? Forsvandt han lige derop? Så forsvandt han igen. Står han kraftig med dernede, det lille svin. Hvad fanden? Jeg magter da ikke det her, mand. Ah, men så skal jeg til op der igen. Kom så her, din lille luder. Vil du nå, eller hvad? Nu har jeg ægget. Skal jeg så over til ham her, eller hvad? Jeg spiller lige på dragen igen, som man siger jo, forstår I sådan en? Går lige dragpæk herover. Menneskerne i det her spil her, de går ikke efter en, de er bare bange for en. Så de kommer ikke at gøre skade på en. Det er lidt syret, mærkelig måde. Hvad for noget, så giver det minutter, det der? Ej, okay, fuck. Jamen, for helvede. Hvad? Så kan jeg ikke gøre noget, når jeg kan ikke gøre noget, når jeg rammer noget. Snot står. Og to. Nej, for fanden! Pikke... Pikkeab, eller... Sådan, mand! Der er noget 10. Sådan, der er noget 10 på drengen. Kan ikke flyve... Er der ikke flyboost i det her lort her, eller hvad? Skal vi jo til... Nej, nu kraftedeme... Nej, jeg ramte begge to. Sådan der. Fuck, jeg er hissig nu. Proof gamer her. Hæftigt godt spil, det her. Jeg elsker det. Jeg kan ikke nå at få... Amen. Kom nu. Kom nu. For helvede, kom nu. Ah, men for satan, mand. Jeg har jo aldrig fået lov til at spille det her, som jeg sagde før. Det var altid... Jeg havde en kammerat, der havde det. Og jeg synes, det så sygt sjovt ud, men han var... Det er åbenbart den eneste, der måtte spille det. Det var... Er du nær at ligge en fed hjort? Eller det er så ikke en hjort, det er... I hvert fald heller ikke en... Det er vel en tyre. Når du befrier en drage eller træder på... Jeg synes heller ikke lige frem, det er det mest sensorbrivende spil, det her. Er det ikke forskellige drager alle sammen, men de har samme stemme, eller hvad? Det er bare... Er det sikkert den samme, der lægger stemmer til Spyro, og det er bare én fyr, der har fået jobbet? Hey, vi skal bruge det. Vi har ikke så mange penge. Jamen, så kan I kun få mig ind. Hvorfor spiller du det så? Ja, fordi jeg har betalt 300 kroner for det, så jeg skal da lige have et eller andet uge af det. Du kan refund det. Okay, det her, det må være bedre, så. Altså, det her, det er de andre, ikke? Men det er jo stadig samme grafik, så man får slet ikke oplevelsen af, at det er et bedre spil eller noget. Strålende. Måske du bliver til... Der var sgu da en kvinde, der snakker der. Altså, det er bare... Ja, det er jo præcis det samme, mand. Amen.
Ej, jeg vil heller ikke sige, det var sgu ikke lige 300 kroner værd. Hvordan refunder man et spil? Jeg vil gerne refunde det der Spyro der. Det er godt nok et pisspil. Er der nogen af jer, der hurtigt kan... Jeg gider simpelthen ikke, hvis det er sådan noget med, at det tager 1000 år. Jeg har spillet Spyro i ikke engang 40 minutter. Jeg kan vel for helvede godt refunde det. Go to Steam support page and click purchase. Hvad problem har du? Det er ikke, hvad, det er ikke, hvad jeg havde forventet. Jeg gider sgu ikke, at det er fucking Spyro, mand. Det er et lortespil. Så refunder jeg. Så det gider jeg ikke at finde mig i. Spillet er for svært. Det er ikke sjovt. Jeg tager bare det svært. Spillet er for svært. Jeg troede, det var et børnespil. Griner nok, hvis de ikke tager imod refund, fordi det var for svært. Så må de kraftedeme med det. Så må de jo skrive en anden aldersgruppe eller et eller andet jo.